base. Hvor lang tid er det? Et måned. Bronze, sølv og guld kan du få. Hvad får du? Du får flere commands til alle mulige. For eksempel bronze, så får du flere commands til sølv. Og hvis du går sølv, så får du flere commands til bronze. Nej. Guld. Hvad er det? Hvis I godt kan lide Minecraft, ikke også? Hvad har du købt for en af dem, spørger jeg om? Hvad? Mig? Ja.